Hallo og velkommen til. I dag der prøver vi sådan en glitch, der er kommet her i Greasy. Som jeg kan lige vise med det samme her, for nu begynder man at danse. Så kan man gøre sådan her og være lidt heldig. Virker lidt der. Det er sådan lidt tilfældigt. Men så kan man blive ved med at hoppe her på den her, og så lige pludselig... Okay, det er et rigtig dårligt eksempel, når det ikke virker. Sådan der. Okay, det er måske sådan lidt tegnet med, at... Stop, musikken stoppet. Men man kan så være heldig, at... ramme sådan præcis øjeblik med den her, at man stopper med at danse. Og det vil vi så prøve at trap folk med. Det gik ikke så godt. Spoiler lidt allerede. Fordi vi havde rigtig dårlige zoner, og da vi så havde zoner, så gik de bare skidt. Men det var sjovt nok alligevel. Men det så gælder om, det er, når man så har gå igen, og alle de andre i stedet danser, så kan man så, man kan ikke skyde folk, eller man kan godt skyde, men man kan tage ikke damage i den periode der. Men man kan godt bygge, så man kan egentlig bare bygge folk inden, hvis der er en her, og så kan man lige skifte en trap, og så gøre sådan der. Og så, ja, lukker vi den lige. Og så når det er, at man så kommer tilbage, så dør man. Nu prøver vi lige igen, så vi kan få til at virke. Nej. Okay, det er et rent dårligt eksempel her. Føj. Nej. Sådan der. Oh my god. Men ja, det er sådan lidt tilfældigt, om det virker eller ej. Man kan ikke rigtig sådan, få til at virke hver gang. Det er sådan lidt hit og miss. Men det er meget skægt alligevel, så det får I nogle clips af her. Kan man samle, man kan også samle ting op, ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke. Det kan jeg. Ja. Kan du også åbne der? Nej. Svend den taco der, lige for øjnene af mig. Jeg havde også det hele vejen, lige blevet skammet. What? Det er næsten midten af zonen, det her. Ja, vi skal lige ud og finde launchpad og så nogle traps, og så tilbage igen. Jeg har fundet en trap. Nej. Ej, det er et dårligt tidspunkt, hvis den Brute kan stå... Jamen, det kan det ikke. Den begynder også at danse. Jeg hjælper Bruten. Jeg prøver på det. Han står lige på mig her med, han skyder mig. Han gør det. He doing it sideway. Yeah. Admin, he doing it sideway. Støtte! Jeg fik den her. Prøv at... Jeg fik det ikke. Når du fik Brute. Han styrer den, og jeg skyder. Han nokker det ind. Okay, han er dykker mere. Super. Ham som en hammer. Nå! En hammer? En hammer, et anker. Super. Rolig mere danse. Jeg har 4 chalk splashes. Hvor mange nogen skal tage? Jeg har en... What the fuck, boys? Hvad? Jeg har lige gået ind i en solo for at markere sådan nogle forskellige ting der, ikke? Ja. Jeg har lige fået... At jeg har brugt et campfire med en teammate. Ja. Det gør jeg også for at komme herind i Greasy. Jeg ramte den ene med RPG, ham den forreste. Oh shit. Han er levet. Au! Okay, han ramte den anden, han læser mig til gengæld rigtig meget. Så jeg tænker, vi skal sætte det op længst ind i zonen, ikke? Så det må være... Derovre, ja. Ja. Problemet er bare, det skal nok også stå måske op ad en bygning eller sådan noget, så de ikke regner med det. Ja. Så det her måske. Ja, vi skal også få ind mod midten jo, for det skal være sådan, at... Ja, andre der bliver ramt af det. Men hvis vi skal gå helt ud af kanten, så kan vi også stå på den anden side og læse os. Skal vi bare sætte den her? Ja, gør det. Når jeg det? Okay, men... Nå, nok. Hey! Jeg er færdig med time. Jeg kan godt skyde! What? Ja, man kan godt skyde, men du kan ikke skade folk. Nå, okay. Okay. Det er potentiale, det her. Ja, nu skal vi bare nogen til at komme ned. Ja. Hvorfor tæller chalk splashes og sløb ikke for shield item? Der kommer lort. Fordi det giver begge dele. Tæller det måske bare for heal. Så lige lidt tilfældigt her. Yes. Kom boys, der var en flere i hvert fald. Og der er også en brute oppe. Åh, super. Nords. Det kan godt være, at den lige skal dø først. Ah, det er først det der. Vi skal måske ikke stå hen ved launchpaddet. Det kan måske være en god idé. Jeg skal lige sørge for, at den er væk først. Den er ikke væk der. Min er ikke væk. I am getting in. Jeg ved bare ikke, hvor jeg er getting in henne. Min er ikke væk. Det er simpelthen uheldigt. Ej, det er uheldigt. Åh, shit. Fruiten skyder på os launchpad. Nej. Der er launchpad mere herinde dog. Okay. Hende i den anden side. Chalk splashes.
Og den ene pool står oppe. Og jeg blev... Jeg bliver slået op. Ja, den ene pool er død. Den anden han død for dem. Jeg er taco-danser. Ja, det gør jeg sgu også den her gang. Der er en, der kommer her fra den anden. Okay. Kan du tage en på mig her? Ups. Han er nok ind i stormen, sådan her. Oh shit. Oh shit. Hvad er det for en mærkelig bak, det her? Oh shit. Se. Fucking guard, mate. Der er en, der står lige op. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg har med at ramme. Det var det nok ikke. Ej, det er fældig, du er blevet sniped for. Heavy sniperen hedder. Ja. Det bliver lidt i Fortnite for tiden. Kun nu fik jeg går i. Jamen det kan jeg heller ikke. Eller ja, det stresser mig. Jeg bliver hurtigt træt af det. Så bliver du rigtig glad for det, vi skal i dag nu. Du siger, du er omringet af 1 person. Nej. Åh shit, så kommer den næste hold. Hvad så, Mads? Nej. Det var så lidt. What the fuck, hvordan gjorde det? Nej, hvad? Chaos, wing! Hey, oh! Jeg synes, du måtte gøre det med dig. Satan, dansen. Luk mig ind! Overvej lige, hvis de havde gjort sådan, at man tog fall damage. Nå, det er en nem måde at klare den der med hele teammates. Ja, jeg skal heal mates med dem. Nå, jo. Skal jeg tage en for holdet så, eller hvad? Og du er helt derovre, never mind. Tag 20 fall damage. Det er selvfølgelig en meget bedre idé. Hvad var det, du ville gå for? Det er godt tænkt, at man lige bruger nade. Man ikke bruger nade, at man lige bruger all damage i stedet for. Det er meget smart. Yeet! Jeg har blivet udsat for alt muligt i dag. Men hvad hvis jeg har spist en taco, mens jeg ikke kan komme den der dans der? Den er coming! Den er jo slet ikke gade, den der. Hurra! Jeg er lige ved. Jeg ved. Nu er fisk kort. Hvor er det en? Nej, der er det dernede. Jeg har dit kort, Nufi. Det er faktisk lidt ærgerligt, fordi Netto lukker om 20 minutter. Har du miniskud? Ja. Kom en mæk! Yes! Netto! For... kan man samle... Man kan også samle tænke op. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke. Det kan jeg. Ja. Kan du også åbne døren? Nej. Jeg kan nu ikke. Kan du? Der er en eller noget, der er low. Så det er bare indis. Du har ham der. Næh, to. Hvor er der en trap her? Nok to. Ender den som ever. Han løg. Oh my god, jeg kan bare ikke få lov til at løbe, altså. Fuck, der var Lars ikke. Kæmpe joinks. Ingen netto til Nufi. En mæk. No. Oh no. Det er shabu. Det er hammer. Jeg er nok okay, men ja. Yeah. Mæbus kommer bare til ude. Jo. En er kommet til at lade ud. Ja. Jeg ramte 150 og en. Ja. Kæmpe gas.
skæg. Man kunne ikke placere mig på gulvet. Det er bare det. Jeg hader det. Jeg kan da godt forstå. Nuffy. Er taget Netto? Jeg tror, han har taget Netto. For helvede. Okay, så. Yeah. Derop med den, og så on it. Yeah. Sådan der. Så går vi. Go, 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 in, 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 in. Vi er beskyttet. Dagen herovre, dagen herovre, lige herovre, lige herovre. Dagen gik herovre. Go, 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 han er inde. Nå, okay, det var en anden en. Nej, det var det ikke. Protect Mr. President. Der var lige et skjold der. Han kan så se. Han er nok, han er nok, han er nok, han er nok. Men han er ikke transportabel. Han har en del. Han er i den anden nu. Jeg kan ikke finde ud af, hvis han er død. Har du stadig boost? Nej, det har du ikke. Peace. Nej, han skød min boost til en lille satan. Den er en stor bastard. Han er... Okay, lad ham... Hvad gør han? We are getting in. Han er begyndt at risse. We are getting in. Oh, nej. Ej, det er synd. What? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Den ene for den. Okay, ja. Jeg ved ikke, hvor han er. Han sidder derinde. Okay. Jeg forstår stadig, hvordan jeg ikke sniper ham. Han har 4 HP. 4 HP, come on. Det lignede virkelig, det var lige i hovedet. Men det var det umiddelbart ikke. Vandt jeg? Ja. Gjorde jeg? Easy clap. Har du købt din valg, eller hvad købte du? Jeg kører kraftigt helt vejen dernede, ikke? Så jeg fucking ikke nogen mælkesnitter. Åh, nej. Eller de der kinder. De andre er de der steder. Åh, de andre er de der steder. Købt noget. Jeg har købt M&M's. Det er også udmærket. Jeg har Smarties. Så kan vi sådan næsten væk. Nej, M&M's, det er ikke bare udmærket, hvis du har Smarties. Nej, men altså, det kommer an på, hvem det er. Nej, ej, det er det. Meget forskelligt, men det kommer an på, hvem det er. Det er det samme. Shut your mouth. Det skal være dem med peanuts i, ellers smager det ikke særlig godt. Hvis det er med peanuts i, så er de virkelig gode, ellers så er de kedelige. Nej. Jo. Skulle det ikke være pinligt at sige det, M&M? Jo, selvfølgelig skal det. Den gule pose der, det er de gode. No. Jo. Det skal være standard M&M's, hvis det skal være M&M's. Næ. Kølle, du er nedstemt, og du har tabt. God 300. Og du er blevet fornedet, ikke? Åh, shit, er det Robinson? Du er Robinson. Ja, Robber i hvert fald alle dine chancer for at stemme på. Nu er det Robber din penis. Nu er det Paradise, nu står jeg bag Nuffy. Jeg synes, du skal vælge mig, fordi jeg er en meget loyal partner. Jeg vil ikke se, at jeg løber. Yes. Jeg vil se dig, når hvad? Kigger du, har du øjne i hovedet? Nej, nå. Han har øjne i tacoen. Ja, fordi det sidder ovenpå hovedet. Ja, det er se, nu er der en anden, der står bag mig køle. Jeg vælger lama, mand. For helvede. Der har den lama, som jeg ikke har. Den sætter ikke en cone på mit hoved, var det sagt? Det var sagt, jeg tror. Jeg vil kigge jer deroppe. Er der kommet skjold i spillet? Nå, du ved godt, hvad jeg mener, det der force field. Nå, jeg troede faktisk bare, det var sådan noget skjold, man skulle kunne drikke. Ej, jeg... Nå, fordømme. Rift med stone! Ej, nu er fint. Ej! No, ej. No, ej. Nej. Ja, der var lige et hjem til Riften. Er jeg ikke dygtig? Jo. Det er du. Er der folk, eller kunne du bare mokke? De skød mig ned. Sagt lige jo. Kont. Hashtag kontning. Vi skal være så lige til vores pætter. Er du så Rift? Nu er vi for helvede. Ja. Kan jeg nå den? Helvede. Hvad kan du have mig tosset? Nej, det kunne jeg ikke. Super. Ja, det er så godt gjort, Saki. Flot. Super flot. Åh. Ja, kønne. Sådan ville jeg også have det, hvis Saki han gjorde sådan, så jeg ikke kunne nå loven tilbage. Kønne, jeg kommer og henter dig. Fordi jeg synes, det er synd for dig, at Saki gør sådan, så du ikke går kommet. Det var dejligt, du eftede. Ja. Exposed. Men det var fordi, Saki gjorde mig sur. Exposed. Fordi han skød mig ned. Nu smadrede os 3. Jeg prøvede bare at sørge for, at du ikke ville rift. Så går du op og tager med stående. Nu skal jeg bygge et hus på den! Jeg vil bare lave et rift med house. Oh my god. Det var også meget godt, at jeg stoppede det. Ja, det var bare fint, at jeg skulle gå resten af vejen. Jeg sad fast i 3.
Den ene har bare bygget high ground. Jeg vil køn. Der var en her, var der ikke køn? Der var en. Deroppe, okay. Jeg bliver stinket. Åh, oh, jeg har ikke noget OB. Der er to tilbage. Okay, så skal vi lige rundt og søge, drenge. Ja. Vi skal ind og angribe dem med et force field. Og de skal ikke have et brute der. Vi kæmper mod hinanden. Der er en tilbage. Okay, så vi skal have fundet skjoldet. Hvor er det henne? Jeg vil have et kød mere. Nuffy. Nuffy, don't. Vi skal have fundet skjoldet. Shit, jeg er død. Oh. Ej, det er uheldigt. Ej, den kunne godt ramme den der. Det synes jeg. Stille og roligt. Jeg var gammel. Jeg var skjold alt muligt. Dreng, stille og roligt, drenge. Som altså med kun en, som er. Dreng, okay, stille out. Kæft, der er fart højde på her. Jeg kan nok bare ud af zonen. Ej, jeg wasted mit trick. Okay, stille og roligt. Han er meget gerne... Nej, ikke mig. Han vil rigtig gerne vinde noget mere. Det vil han. Det er sådan nogen, der ikke skal lov at vinde. Ja, ja, præcis. Ui, nej, jeg synes, jeg tror... Nevermind. Altså, han er ikke... Han har lige transferet den til ja. Mig. Altså, han er sgu ikke meget for... for det sjove, ham der. Nice. Altså, må han da være med på lidt sjov i det mindste. Eller det alle sammen lige. Please. Det må du godt. Nej! For helvede. Jeg kan ikke... Ja, ja da! Tak. Jeg loot, bruger riften, og så kommer der Greasy med os. Det er selvfølgelig godt kald. Lidt sent kald. Det har jeg ikke lige tænkt på selv. Nej, okay. Det var altså 100 IQ play, det der. Det er 100 IQ. Det er det nemlig. Ej, vi skurrer ud alene. Lige en god spiller. Hvor fanden ham den anden, jeg nokkede? Dem bliver tykket ind. Vi skal dræbe, skal vi? Nå, du er good, eller hvad? Ja, hvor er de hen? De her. Er en lige nede under. Nice! Nej! Ej, hvad? Bare rolig, jeg har. Oh, nice. Nå. Jeg fuckede mit trackpiller. Ej, det er uheldigt. Nu fører jeg mod siden. Det er selvfølgelig uheldigt. Du er vandøgnet. Jeg går lige sådan lige her. Du sagde, oh fuck. Så går jeg rent ud, for det bliver vildt. Nå, vi er det er ham igen. Ind og dans! Kan du danse lige for os? Lav lige dans. Jeg ved, du kan. Jeg skal da være dansen dans. Hvad siger du? Jeg skal da være dansen dans. Du kan jo altid bare skrige. Hvad skal... Ej, jeg havde ikke, jeg havde en trap. Okay, der er to inde i mig. Fuck. Fordi jeg stadig danser. Den ene er skrællet. Ja, ja. Oh shit! Han nok. Han der også skrællet. Nice. Nej, der er taco time. Ude af zonen. I do not need. I do not need. Men jeg har brug for tacos. Mmm. Jeg er sulten. Nej, der er to. Jeg tager den anden. It's me, let's go! Okay. Jeg mistede. For tramtag! Det er jo heldigt. De er inde der. Jeg kommer ud af, jeg kan være altid stille. Hov, jeg har forløbt bygget det. Der er muligvis en, der har en RPG herinde. En arm. Jeg kan ramme det, men jeg nokker en. Bare nated. Det er min. Nokker en mere. Wow. Så må jeg pause, når en sniper rifle. Tænk, man lige bliver blokket af det, ikke ved. Wait, det er forskellige hold. Har man døde først bagefter. Han har både launchpad. Og en trap. Hvorfor er han ikke i... Sgu da ikke, hvorfor fanden folk får over at lade løbning, så vi ikke får det. Ikke under GTA'en. Han har to launchpads! Men jeg synes, du skal skrive klage på. Ja, hvorfor fanden lander han ikke i... Kære Epic. Fuck you, bitch. Kære og Epic. Do. Dan Lama! Den går da rigtig greasy. Lollipop, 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 lollipop.
Det var mig, der var en lama-kyn. Jeg kunne godt høre, du ikke rigtig fangede. Nå, jeg ved ikke. Det var en lama! Åh, det var jokes, for jeg havde set den. Det er min lama. Min lama. Jeg får... Jeg fik fucking bandies! Der var sådan to andre. Jeg har sådan en RPG der, det kan være lidt sjovt. Jeg er nok en med en RPG. Godt, du gider være pisse i den her. Hold nu op! Hvad er det? Hold det fint. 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 Okay, vi går lige sådan der. Yep. Det er nok de sidste, eller der er tre, der også er de sidste. Jeg brugte lige en bandage for 0 der. Det undrer mig ikke der. Skidt. No shit. Det var en sniper vær. Du. Og så er der lige delay på Discord. Yes. 3, 2, 1. Du. Så hedder det bare som fucking, hvad hedder de der? Der var i spillet, de der guldting, man altid blev sådan i dag. Turret! Nå. No. Launcher lige på lige for. Han har ikke mere hjelm på. Han har ikke mere hjelm på. Oh my god. Jeg skyder bare for hjelmen. Han er død der. Han smater skjold. Ham dernede, der er en, der... Okay, der var en, der nok. Ham dernede, han har ikke noget skjold. Han er på tag. Hvor han danser nok? Jeg hører til træet. Han har ikke mere skjold. Jeg kunne have været tilbage. Ah, okay. Pickaxe! Okay. I low! Ah, okay. I absolutely pickaxe, mate! Du. I'm an El Petros! Altså, det går ikke så godt med at få kills i Greasy. Vi er sgu ikke heldige med zonerne, synes jeg. Det går elendigt. Det går faktisk ret dårligt. Jeg var i gang med at få den væk. Jeg har fundet ham med cutter. Hvor er han med der? Easy snipe. Han var fedt skud til mig, det var super. Der er ingen med mig, lød jeg til. Bare lig på lur. Han er død. Ja, hernede under mig. Det er blandt med. Det er min. Det er din. Det er min banan. Nom nom nom. Oh, send den, der er en husk. Gør det. Jeg skal lige have i min først. Vent med at gøre det. Gør det. Jeg gør det nu. Gør det nu. Ah, gør det. Border. Jeg border ud. Jeg ved ikke, hvad det fører til. Endnu en tur i byen. Endnu en tur i Greasy. Hvad fanden skal det føre til? Vi fik ikke solen igen. Jeg kan høre en robot bag os. Åh oh, nej, nu er det jo men jeg har Boogiebom, hvis jeg stadig kommer tæt på. Okay, Kønne, du er ude af boybanen. Ja, nok det. Værst, det er nogen, som hører det i mit liv. Altså, sagt jeg går ikke videre af X-Factor, men du får da slet ikke lov. Ah nej, det er jo klart. Altså, jeg tror programmet lukker, hvis det er, de hører det der. Ja. Ja, rigtig glad. Lige på mig. Fint nok. Han har en arm på skjold, ham deroppe. Der er nogen på Dusty også, okay. Han kalder 9-1-1, for Saki er på ild i den Fortnite. Wow! Du får det, hvis han lige er. Okay, super! Oh my god. One pump også mig.